Du kan godt tage vanterne af lige imens, hvis du vil, Alia. Lige imens du gør det, fordi det er lidt svært. Og så rulle dem lidt runde. Et blad. Hvordan mener du? Sådan her? Ja, og så kan du putte det ind i dens hoved, så det ligner et rundt øje. Du kan også, du må selv tænke, hvad du synes. Hvordan du vil lave et øje. Ja. Eller sådan her? Ja. Og så putte noget indeni. Ja. Sådan der. Det er fint. Og så en i den anden side. Så mangler du at lave en mund. Der kan du måske bruge en gren. Hvad? Der kan du bruge et lille stykke gren. Træk af og bare bruge som mund. Så bare lige sætte den på sådan. Det gør ikke noget. Så kan du lave den lidt glad måske ved at bøje den lidt. Sådan der. Prøv igen. Jeg skal lave en mund. Hvordan laver jeg nogensinde en mund? Skal jeg hjælpe dig lidt? Den gider ikke at sidde, hva'? Sådan der. Sådan. Skal jeg lige have et billede af jer to? Jeg har brug for masser af penge. Ja, jeg skal lige rejse mig lidt. Du har smil. Kig lige på mig, skat. Er jeg sjov at se på nu? Sådan. Det er godt. Så tag dine vanter på igen. Vi mangler noget. Men tag lige dine vanter på. Det er koldt. Var det sjovt? Jeg kan noget på hovedet. Ja, jeg mangler en hat eller noget, men det har vi ikke. Tag lige dine vanter på. Ikke en hat. Hvad så? Hår og... Noget hår, jo. Hvad kan du bruge til hår? Du kan bruge nogle blade. Ja, det var det. Det var en god idé. Så skal vi jo have et billede igen. Hvorfor tænker du ikke på blade? Nej, men det tænkte jeg på før jo. Så find du lige nogle blade til ham, okay? Imens han lader du øje. Okay. Sådan. Jeg tror, jeg har brug for at hænge sig af. Ja, så giv ham lidt hår. Og pas på, at du ikke vælter hans hoved af. Hvordan tager jeg det her? Tag lige alle bladene af. Hvad? Skal jeg hjælpe dig? Jeg ved det heller ikke. Lad os bare prøve. Det sidder ikke så godt fast.
Han behøver måske heller ikke mere. Så skal jeg jo lige have et billede igen af dig. Du kan også stille dig bag ham. Ja. Hvad hedder din snemand? Er det den afskyelige snemand? Hvad? Eller kan du den... godt huske den der snemand i Frost? I Frost? Hvad hed han? Var det ikke Olav? Olav? Det tror jeg. Smil. Du er på. Kig på mig, skat. Sådan, det er fint. Sådan. Jeg fik ikke taget det ordentligt. Sådan der, det var bedre. Nå, lige. Ja? Kan du godt nå ballongerne? Ballongerne? Nej. De er alt for langt væk, skat. Så, tag lige dine vanter. Og så siger vi farvel til snemanden. Ikke?